Tommerup Elektronik er underleverandør. Vi laver elektroniske styringer, som der udgør hjertet i forskellige maskiner. Innosign, som så er et søsterselskab til Tommerup Elektronik, laver display, laver prislinjer, parkeringshenvisningsskilte, på den måde at forstå, at det er den dynamiske del i sådan et skilt, som Innosign står for. Der vil blive mødt med et ønske om, at kunne vi også levere noget ud over prislinjen, en mast, en såkaldt pylon, eventuelt en kassette, altså en kasse, hvor vi ligesom indbygger de her prislinjer, således at vores kunde får en mere færdig løsning fra os. Virksomheden stod med ønsker om at gå fra at være komponentleverandør til egentlig at være systemproduktleverandør. Jeg har blandt andet været involveret i at prøve at definere nogle værktøjer omkring deres business case. Hvordan får de bygget sådan en business case op? Hvad er det for nogle beslutninger, der skal igennem? Hvad er det for nogle risikovurderinger, der skal indgå i sådan nogle ting der? Og så prøve at være med til at få det til at gå ind i deres eksisterende processer. Demonstrationsprojektet her med Innosign er en rigtig god case, fordi den giver inspiration til andre virksomheder, som måske har lidt den samme størrelse end 20-25 medarbejdere. De har en rigtig god idé til, hvordan de kan få skabt vækst i deres virksomhed. Men man har måske lige behov for at komme det der step videre og få det eksekveret. Få hjælp til de processer internt. Få hjælp til at få lagt planerne og få overholdt de aftaler, som man har indgået. Ja, virksomheden er nået dertil, hvor de har lavet de første prototyper, og det første pylon er installeret, så de er godt i gang og langt frem i den her proces. Efter det her demonstrationsprojekt, der har vi prototyper op at stå på vores pyloner, prototyper op på vores priskassetter, og vi har god fornemmelse i maven, at det produkt, vi har fået sat op, det produkt, som kunden har købt, at det også opfylder kundens behov. Vi vil bruge det som afsæt for at komme mere ind på det norske marked, mere ind på det svenske marked, fordi vi føler, at vi har en døråbner i et udvidet produktsortiment.